Nå, oh, very good, very good. Ja, og så ind i vandet, og så Okay. over. Okay. That was a nice one, very good. Hvordan er det så, jeg skriver, hvis vi bare lægger dem tilbage? F2, F3, var det ikke sådan? Eller var det F3, F5? Prøv. Jeg kan ikke huske det. F3, F8. F3, F8. F3, F8. Yeah, very patient. Nå, hold kæft, hvad er jeg god, hva'? Ja, vi kan ikke meget hjælp. Nej, det er faktisk godt klaret. Det er sådan ikke hans sort over. Alt er sort. Nå, så ved man jo, hvad det er. Det var pengene, han tjener af sort. Nej, det er der ikke så mange. Det er en meget lille økonomi, der er der. Jeg tror sgu ikke. Prøv at se. Nu vil det så godt være i aften, så kan jeg have malet i aften. Wow. Easy shot, but I Du har malet den her, jeg troede, det var på stregen. little bit speedy with it. Gjorde det det? Og i lørdag skybrud i går, og der kom det ind. De steder, jeg har oplevet, der har det